Gutter og gutinder. Nu er det nu. Vi gør det sgu. Det gør for mig. Jeg har funderet over det, og vi skal ikke bruge den power potion der. Vi skal have en barricade imod The Heart. Eller noget andet godt. Vi har i hvert fald brug for noget hjælp til The Heart. Jeg tror godt, vi kan tage den her kamp, og vi kommer til at tage noget skade. Realistisk bud. Jeg tror godt, vi kan slippe afsted med 30 skade. Sådan 33 skade. Og så tager vi også det til den næste boss. Og så får vi healet op. Ja, anyway. 8x3. Jeg mindes, jeg havde taget et eller andet. Jeg tror, jeg tog Thinking Ahead. Okay. Dupe Potion. Power Potion skal gemmes. Weak Potion kan kastes, hvis det er. Lad os starte med at tænke. Vi kan starte med Uppercut Dropkick. Ja. Det gør vi. Det er faktisk ret godt. Og så kan vi så finfire, efter vi fik en header, og lægger det bedste kort på toppen af dækket. Ja. Det synes jeg ser ret godt ud. 0 blok til gengæld, men sådan går det nogle gange. Metallicize? Okay, det kunne også være, at det var en Shrug Metallicize angle, det her. Vi vil gerne spille den her for at komme af med den. Så kunne vi lægge finfire på toppen af dækket, så vi spiller den næste tur. Det kommer vi dog nok ikke til. Jeg tror, vi lægger Shrug It Off på toppen. Jeg fjoller. Jeg har tænkt mig at dropkick nu. Og det har jeg stadigvæk tænkt mig, fordi jeg vil hellere trække ind i sådan en demon form og sådan noget. Så Shrug. Metallicize. Okay. Ja. 2 skade. Minus 2. 1, 2, 3. I hvert fald den her. Og så spiller vi, Whirlwind må bare være bedre end 5 blok, ikke også? Chip. Der har vi dæmoniske form. Sammen med det kunne vi... Jeg skulle til at sige Shrug, men så skal vi også Seeing Red, og det kan vi ikke. Altså det er demon form her, right? Det må det være. Og så bare Shrug og Battle Trains. Ja. We're taking big hits. Alright. Jeg vil rigtig gerne uppercut. Jeg tænker et eller andet sådan... Man kan ikke både uppercut spot og fint. Men vi vil heller ikke fint sword boomerang. Fordi den kommer rent faktisk til at være god til at finishe. Så jeg tænker sådan... Spot. Uppercut boomerang. Man kunne også få en dropkick derind. Men det er både gør, at vi ikke får pocket watch, men også at vi tækker time-meteren hurtigt op. Jeg tror, at vi prøver at gøre det her uden dropkick. Det er lidt risky, men jeg tror, at jeg kommer til at tage en god del skade nu, og så... så slår den for 25 nu. Jeg tror, det er sidste gang, vi får lov til at slå os det her. Det er 120 skade gør den. Ja, vi skal bare blaste den her tur, skal vi ikke? Det tror jeg, vi skal. Swing.
Battle Trains. Swing. Okay, nej, det er ikke lige fået, nej. 40. Men det er sgu tæt på. Man kan sagtens ikke trække lige for næste tur. Fordi jeg overvejer lige hurtigt, at sådan for eksempel Flame Barrier Shrug, Sword Boomerang. Vi ser her. Så hvis vi siger, ja, hvis vi gør det, så spiller vi Shrug først. Hvis vi trækker Fiend Fire, så har vi bare vundet. Fordi så siger vi Sword, og så Fiend Fire. Hvis vi ikke trækker Fiend Fire, så har vi 8 kort tilbage, og vi trækker 5 af dem. I værste tilfælde, så trækker vi hverken Fiend Fire, Whirlwind eller Fiend, og så er der ikke noget, vi kan gøre. Det er meget usandsynligt og uheldigt tilfælde. Basically så tror jeg kommer frem til, at jeg gerne vil slå den her 40, fordi det her er 39, det her er så 120. Hvis vi fjerner 120 fra den, så kommer den ned på 73. Så fjerner vi 39 fra den. Det er 34. 34 med fienden. Den gør 26. Og så den vulnerable. Så det vil dræbe den. Så det vil sige, hvis vi uppercutter, så skal vi trække enten Feed Whirlwind eller Fiend Fire næste tur, og så er den død. Hvilket jeg vil mene godt kunne lade sig gøre. Altså det er ellers specifikt, at de 3 kort ligger i bunden sammen med et andet kort. Det føler jeg godt, vi kan satse på. Den anden mulighed er netop det her Shrug, Flame og Sword, hvor den så vil have 73 liv. Og hvor ofte kan vi dræbe 73 liv næste tur? Det kan i hvert fald, hvis vi får Fiend Fire. Det kan vi nok også, hvis vi får Whirlwind. Hvad gør den? 13 plus 8, 12, 20, 21 gange 4. Det vil også være lige for. Så det vil sige, vi kan tage det play, hvor vi bevarer mere liv. For så ikke at have en garanteret lethal, når den har tænkt sig hele næste tur. Og jeg tror, jeg har tænkt mig at tage den line. Bare fordi, at altså selvfølgelig, hvis vi rammer, altså fordi det er ret meget liv, vi sparer. Og selv hvis vi ikke rammer den, og den healer op, så kommer vi faktisk ikke til at gøre noget skade næste tur. Okay, fordi jeg tænkte, at på grund af, at jeg har scalet med Demon Form lige nu, så ville det være fint nok. Og vi vil nok ikke tage særlig meget skade alligevel. Og det kan godt være, det er rigtigt, men hvis vi hverken trækker Fiend Fire eller Whirlwind, så bliver vores næste tur virkelig dårlig. Og jeg kan slet ikke huske, hvad jeg spillede den her tur. Det kan godt være, der var et kort, jeg skulle spille mindre for at... Nej, man kan ikke aktivere Pocket Watch. Ikke den her tur. Jeg tror, at jeg block and pray. Fordi ellers så tager jeg bare ret meget skade. Og jeg skal huske, at jeg har allerede spillet Battle Trains. Så min Shrug kommer ikke til at trække et kort. Ja. Jeg tror, det er sådan, vi gør det. Damn, I'm really not sure. 1, 2, 3 kort, så næste tur kan jeg spille 3 kort også. Men ja, altså, hvis ikke jeg trækker Fiend Fire den her tur. Nå ja. Okay. Okay, vi er faktisk Gucci, fordi hvis ikke jeg trækker Fiend Fire den her tur, så trækker jeg den turen efter, og der har jeg Pocket Watch.
Og så dem vil jeg antage, at der kommer til at have livet på den, selvom den har halvt liv. Fordi der er min strength også scalet op. Ja, vi gør det sådan her. Sygt nok. Full block. 3 kort til den her tur. Perfekt med Pocket Watch. Vi trækker Fiend Fire. Jeg har glemt, at den giver -1 et fucking kort. Den giver -1 kort. Nå, men det her skulle stadig gerne være lige få. 46. Wait a fucking second. Jeg har regnet forkert. Jeg troede, den ville være vulnerable. Hvad er der sket? Hvad er det her? 44? Nej, 46. 92. Bro, 92. Shit. Jeg gør virkelig 92 på den. Der er no way. Bro. Bro, der er no fucking way. Hvad gik der galt? Nå, anyway. Rolig. Vi går lige hurtigt ind og kigger på time-meteren. Og så skal jeg love det se her. Det her angreb, den har. Okay, på A20, de healer op til 50% af liv, og så fordi vi er på A19+, der får den så også 32 blok. Good to know. Så det vil sige, at det gør faktisk ikke noget at spille nogen af de kort på den hånd, andet end Slimed. Bro. No way, jeg har goofet så hårdt. Ej, prøv at det er fint. Vi stod til at tage hvor meget. Jeg tror vi havde sådan 3 blok, og så metal size 7, og den slog for 26, så vi stod til at tage 19 skade. Lad os se om ikke, at om vi kan komme ned på under 19 skade i løbet af den her kamp. Det tror jeg så godt vi kan. Jeg tror ikke, jeg spiller nogen kort her, hverken slime eller noget som helst, for at vi har mulighed for at spille 3 kort næste tur. Crazy. 1 skade fra. Så skulle man kigge på power potion og sige, kan vi få en flame eller sådan noget. Men det tror jeg ikke. Vi trækker også et kort mindre der. Jeg kommer til at tage mere skade. That's crazy. Okay, det ligner en weak potion plus shrug, defend. Vi kan altså spare weak potion, shrug, bash. Det kan jeg kinda godt lide, også for at være sikker på, at den er weekend næste tur. Vi starter med shrug. Og så tror jeg bare, det er bash her. Og jeg mente ikke weekend, jeg mener, at den er vulnerable næste tur. Jeg tror ikke, det er super urealistisk, at vi finder Lifo. Med min, dropkicks, Fiend Fire, boomerang og det hele. Okay, vi tager 7 skade her. Vi har stadig sparet liv. Okay, det ser pænt lige forlagtigt ud. 33 gange 4. 6, 6, 1, 2, 2. Plus 1, 2, 3, 4, 5. 40 gange 5. 200. Yes. Goodbye. Okay. Så decision endte med at sørge for, at vi i stedet for at vi tog 19 skade, så tog vi 7. Hvis jeg har regnet rigtig fuldt nok med. Okay. 74 liv.
os prøve at se næste boss. Donut-dæk. Jeg er faktisk meget i tvivl om, hvad jeg helst vil se. Jeg tror, at Awakened One, bare fordi den chiller mere. Ja, klart. Nu hvor jeg tænker om, altså vi har så meget initial burst damage, samt demon formen, til når vi får second phase af Awakened One. Og altså burst damage til at dræbe cultistene. Det vi klarer det bedre. Men sådan er det ikke. Så spørgsmålet om vi vil have Flash of Steel eller Violence. Så der er et argument for Violence bare for at få fundet vores dæk, så vi finder demon form hurtigst muligt. Flash kommer til at gøre det hurtigere dør, når vi så får skillingen i gang. Den kommer også til at hjælpe med Ornament Fan. Damn, jeg ved faktisk virkelig ikke. Jeg tror, jeg tager Flash of Steel for at dræbe dem hurtigt, når vi så kommer i gang. Og det trækker også et kort. Så den får også gradet 1 ind i dag. Lad os starte med Spot og Flash of Steel. Der er også igen mulighed for at bruge sin Power Potion her. Jeg tror ikke, vi skal gøre det. Vi står til at tage meget skade lige nu her. Jeg tror det ikke. Også bare fordi, ja. Ja. Det ligner, vi bare spiller Fiendfire her. Det er lidt tidligt at exhaust Fiendfire, men jeg tror det er meget godt at komme af med nogle af de andre kort. Og så er det bare noget skade. Bonk, bonk, du gamle. 30, hvad hedder det? Jo, 30 skade. Damn, de der artifacts der. Struck Demon Form. Altså, vi er nødt til at komme i fucking gang. Jeg får lidt vibes af, jeg er nødt til at glemme hjertet og bare fokusere på at vinde runnet. Fuck. Jeg popper Power Potion. Det her er fucking tight. Og vi har ikke, altså, det er de der, specielt de der artifacts der, de gør det svært. Jeg kan ikke bare bash Dono her, for at give den weekend. Altså hvis jeg bash, og så weekend potion, så har den ikke længere artifact, men heller ikke noget conditioned. Jeg tror ikke, at, så vidt jeg ved, så trigger Champions Build, altså først når de får vulnerable. Så hvis jeg basher den, så mister den ikke begge sine artifacts. Man kunne shrug og så lige se, om man trækker Demon Form. Men hvis jeg trækker Demon Form, jeg tror, at jeg tror, jeg er nødt til at bruge en Power Potion her. Det var ikke særlig godt. Hold nu kæft. Så de blander ikke status af en. Jeg kan ikke skade for mig selv. Så det er bare Dark Embrace. Hvad har jeg overhovedet af exhauster? Okay, jeg gæster de blander Daisies ind. Så kunne man også tage Evolve jo. Bro. Ja. Yeah.
Så er jeg bare Evolve. Jeg skal måske til at prøve på at fjerne noget af den skøjl med bash. Det tror jeg er bedst. Og der er også ikke at spille noget for at trække flere kort. Altså næste tur, vil vi bare gerne Shrug Demon Form. Man kan sige, det kan vi jo altid gøre. Ja, vi basher den. Så er det Shrug Demon Form. Jeg nåede engang at overveje, om der var fucking Battle Trains der. Jeg skal lige tage mig sammen. Okay, nu må vi godt gå på defensiven. De scaler, men det gør vi også. Uppercut det kan gøre ikke den her weekend næste tur. Og næste tur der skal vi trække bash for det. I mean, vi har også spillet Evolve, så dastene eksisterer basically ikke. Ja, Flame Barrier Shrug ser ud til at være muligt her. Okay, double daced. Okay, så nu er vi garanteret til at trække bashen til at give dem weekend. Så det er jo ret fucking lækkert. Så vi trækker ikke en Battle Trains. Giv dem weekend med bash, trækker med dropkick. Nej! Nej. Hvad fuck? Jeg tænkte, det var uppercut-agtigt. Det er fordi uppercut ville give den weak her og vulnerable. Oh my god, jeg skulle bare spille min fucking weak potion først. Bro, der er no way. Jeg spiller aldrig, når jeg er syg igen. Fuck. Shit. Oh my god, jeg er så sur. Vi får den stadig weekend, men den er ikke vulnerable, og det gør, at dropkicken ikke er gratis. Det er bare noget lort. Shit. Okay, Shrug. Det er en weak potion. 26. Altså, jeg tror, det er bare defend her. I believe so. $42. Uppercut fjerner begge dens artefakt.
Men vi har ikke nogen ny måde at apply vulnerable på derfra. Så skal vi trække enten uppercut eller bash igen. Det kunne jeg godt finde på bare at sige outet. Jeg har ikke engang talt om det vil være nok. Det er ikke engang fucking nok. 11. Ja, lige nu har vi 29. Whatever. Ja. Altså, jeg tror sagtens, at jeg kunne have klaret den her kamp, hvis ikke at jeg havde været så greedy i forhold til hardfighting. Jeg tror faktisk lige hurtigt, at jeg restarter kampen efter det her, for at se, om jeg ville kunne have klaret kampen. Vi er faktisk også et attack fra at trigger fan og overleve nu, men altså vi har nok ikke klaret kampen med det. I guess jeg kunne. Okay, der kunne jeg faktisk også lige have dupe potionet min Flash of Steel for at faktisk overleve den her runde. Ja. Jeg er bare goofy. Om det er goofy. Okay. Jeg døde. Vi prøver lige hurtigt igen. Fuck man. Jo. Ja. Ja, man kan sige, jeg havde ret i, at dækket var ikke defensivt nok. Men ja, jeg ved ikke, hvad jeg skulle have gjort for at gøre det mere modståeligt over for de her slags ting. Det kan godt være, at altså, noget af det der var måske boksen, man kunne have taget over Fusion Hammer, som vi snakker om. Det kan også være, at jeg virkelig skulle have prioriteret at få The Burning Elite i Act 2, for at jeg kunne have taget 3-4 Elite Path'en i Act 4, eller i Act 3 i stedet for. Men det kan også være, at jeg bare blev screwed på at få en virkelig dårlig Burning Elite Path, som var en singulær path, man kunne vælge mellem. Nå, lad os prøve at se her. Wow, nu får jeg nogle nye. Crazy ass. Jamen altså, nu går vi bare fucking crazy jo. Ja, hvis jeg bare fuck det hele herfra. For at trække nogle ekstra kort. Hvis det er kun den her kamp, vi skal vinde, så er det sådan, jeg gør. Full block his ass. Det var dumt. Jeg skulle spille Flame Barrier der. Fordi jeg vil nok faktisk gerne lade være med at blokke her. Ja, der skulle lige være en Flame Barrier. Så hvor fanden er opkøbt den her der nu? Okay. Men jeg glemte at dupe min demon form.
det er ikke godt, det her. Han skal hjem og sove. Han skal hjem og fucking sove. I mean... Det er ikke engang sikkert, at vi får lov til at vulnerable næste tur. 1, 2, 3, 4, 5. Block bash. Ja, det er kinda goofy det her. Hvis vi trækker noget, der giver vulnerable, så går vi fucking crazy nu. Yes. Nu går vi fucking crazy. Okay, vi er rent faktisk infinite. Okay, chat. Vi har vundet. Og det er ikke nok det her, det må være nok. Nej! Nå, okay, den går. Det var fandme lige før, at jeg dummede mig rigtig godt og grundigt. Og at jeg ikke kunne give den vulnerable. Weak, vulnerable. Ja. Så. Sådan er jeg kunne kampen også gået. Det var selvfølgelig også fordi, at jeg fik corruption. Det gør selvfølgelig også en stor del af forskellen. Nå. Tak for kampen. Okay. Det var meningen, det skulle være sejt og dramatisk, og så var det bare slet ikke. Okay. Okay. Jeg får dig næste gang, dumme hjerte.